David Mann, der gælder det endelig vores Superliga forårspremiere. Glæder du dig endelig til at kunne spille om point igen? Det glæder vi os til, ser vi frem til. Og det kan ikke blive mandag hurtigt nok. Hvordan har det været forberedt sig frem mod Horsens den her uge her? Har du oplevet en stor iver for ligesom at komme i gang? Ja, helt sikkert altså. Og selvfølgelig, spillerne vil gerne spille sidste uge, og nu står vi i startblokken og er klar. Og det er, alt er klar, og vi skal bare sørge for at få kigget godt på Horsens nu og arbejde med nogle ting i forhold til dem. Og så skal vi nok ankomme til Horsens på mandag, klar til fodboldkamp. Ja, når modstanderen hedder Horsens, hvad er det så, man skal gøre godt her? Ja, men altså, vores fornemmeste opgave lige nu, det er ikke at lade os forblinde af, at de lige har tabt en kamp forholdsvis stort over i Nordsjælland på en kunstgræsbane, fordi at Horsens befinder sig godt på græs. De har skabt problemer for os mange gange, så vi har kæmpe stor respekt for det hold. Det er et hold, der har alle redskaber til at gøre det svært for os, og det kommer det også til at gøre mandag. Ja, så hvad forventer du af det opgave? Hvad er det for et kampbillede, vi du forventer at se dernede? Jeg tror, det bliver en tæt kamp. Det bliver en lige kamp. To hold selvfølgelig kæmper for livsvigtige point, og to duelstærke hold, og to direkte fodboldhold. Så det er, der bliver fart på, der bliver knald på duellerne, og det skal vi være klar til.